Der gør næsen rød. Nej, det gør det altså. Og kan det blive strød, det gør skorpen sprød. Men så det kan ske lidt før. Vi er i sikkerhed. Og kan gale ned. Og kan det blive strød, det gør skorpen sprød. Men så det kan ske lidt før. Hvad er det, der gør, at Lunde lunder nu afsted? Og hvad er det, der gør, at Sandherr Morte synker med? Hvorfor gør gemyse fyldt af det, de kan? Hvorfor skipper bare blive på land? Er det Stop den. Stop den. Ja!